Ja, asakaitinarput nangeqqipparput qaortup arsaattarfianingaaniit maannakku tassa toqqaanartumingaasiit asakaitilarparput pissartangorniunnerit unamminera kigullersaat finaalertusaaltil tassa numingaannersut 67 taulu maangaannersut qaortormiut K33 ukiormanna timersqati 64-inik ukiorqanerner iluatsillugu pissartangorniunnerma aqissuisut aammalu tassalu finaalum angullutik siullermi uku asartussat taagusavakka tassa 67-miut målmandniusaar John Kreuzmann avadassimassuusapput Jens Christian Eldevi Henrik Vinum Jan Nielsen Malik Petersen Erik Ludvigsen Aqapavia Rosing Thomas Janussen Anders Mathisen Hans Peter Ludvigsen Jens Ole Geislaidu der gjorde til samativat uku Christian Laursen Nick Johansen, Jakob Pedersen, Henrik Raffen, Arne Tobiasen, Lars Fleischer. Der var det besøgt mandag klassisk der går aktiv, am du har aktiv, Sjæn Malik Petersen eller Morpa. Der var gået kort 33 bare Sartorai, målmand jo Jens Tolle, Karl Rødgaard, Ante Knudsen, Niels Peter Andersen, Joel Stak, Per Rødgaard, Ante Kielsen, Gerhard Isaksen, Kens Kielsen, Asa Kleist, Paul Erik Pedersen, der var du Georg Tissemat, der var Angotad Høgh Olsen, Erik Kielsen, Hans Jørgen Petersen, Ingo Hansen, Claus Nielsen, Hans Peter Jensen, Josef Kreuzmann. Der var du Arsander med Arotisor, dommer i år. Numingander Anton Matheusen, linjeavogter Per Olof Rasmussen, Bamjoninger 9, der var du Samuel Peter Matheusen, numingander så. Men nu det så det så som jeg også har til mig Aqapavia Rosing Jens Ole Geislaidu Jens Ole Geislaidu dunnion narlorpa aqaqqamin dunniullu asakleistimut asakleistip Joel Stakimut Joel Stakillu sakkortunarpa avammoorlugulu indkast visuatrisimut. Vi byder velkommen endnu en gang til den aller sidste kamp, finalkampen mellem hjemmeholdet K33 fra Rotterdam og B67 fra Nuuk. Forhåbentlig en underholdende finalekamp. Vi er 2 minutter inde i kampen. Der er ikke scoret endnu. K33 er socialt opgivet i det. Ken Kielsen, Angumeringa, B67 målmand John Kreuzmann, Siutliufiga. Altså Kleistip, Simorpa, Jan Nielsen imod. Joel Stakillu, så accepterer minderen simpelthen dumme frispark, B67 imod. Og den minder, som er opbunget, at man så udsuger sig, det er gå ind og stort, når du naramik. B67 minut. Så nemlig hvis det der den i der ralu oput kan sige en på 33 minut hvis det der render op så nemlig når du nok kan ramne sig når det gør der sin oput amna at så det så oput nu bikuna lato mig kunne minise på 33 år så Ante Kielsen Per Rødgaard siger bare Ken Kielsen nu Ken Kielsen så vi så det siger Ken Kielsen Natuba Erik Ludvigsen frispark B67 imod straffesparksfelt til Avertingurni på det Petersen jeg rummer bag til B67 artiokripa Henrik Vinum jeg kan nu dunniut topa altså Kleist imod altså Kleist islam dunniun narlorpa sen K33 tiortillu amma ennaqipat Jens Ole Geislaidu bam simorialuarlu iluatingi topa utarsarnaade B67 varsaq tiorqillu Erik Ludvigsen Henrik Vinum imod Hans Peter Ludvigsen Samia dungan Jens Ole Geislaidu imod B67 samia du især simpelthen bingasjonik landsholdene i Dortmund på disse
Thomas Jansen, Amalu, Jens Ode Geisler, Jan Nielsen Edo. Og kort 33 med Amalu, Sishamet, Jens Holden i Dr. Jens Trolle, Anda Kielsen, Per Rødgaard, Joel Stakkedo. Altså, tak du nu den det under med ret på kan Jens Holden nu. Målspark kort 33 mod. Går nok til ret to mjok. Ret så du ret til resten af man er godt. Går det som er lov at se en giæsoni. Det er jo så sin mand ikke så sammen du kan. Akaba Virusing. Han spiller Ludvigsen, du nærer lov på at se en du nærer lov på med Thomas Jansen i det ting der han der kilden i 20 år så Joel Stakkedo så godt du nok Anda kilden du nærer lov på anim med det er jo så en kast. Joel Stakkedo 20 år man så Anda kilden i Samir du anut sen Anders Mathisen i Sivfilsen der var mobba indkast. Mange til som på dakke til det så Anda kilden i indkast du sænger op på. Man er godt. På 33 pladser, så det 20 minutter, man er godt. Der ser du Ken Kielsen, der kan nogle rare op og se, at godt hun er lagt over flod. Det er så trist, at så til at gribe bag Jens Ode Geisler. Jeg kan komme ind til nyt dårlig, Niels Peter Andersen. Jeg var mobba. Men du er du bliver simpelthen bare blevet så trist, som jeg kan bare være oversigt. Der er med en kort 33, en kasse, du sænger på. Jeg siger, nok op på slut, men har råd til bare sætte dig for hende. Jeg kan sådan noget. Jeg kan ikke noget nummer som jeg putt. Men i mig, når du så vi nær op, det er lidt lidt op på slut, men i mig tog sin op i sin natt. Jørgen der filmingen i Jørgen op man på Per Rødgaard, der kan op bag. Han der kilden lidt sammen med du man ingen net. Nej, så til Anda Kielsen, Jan Nielsen i mig. Anda Kielsen i frispark, du synger på. Så jeg for Sartik, at der slår han der er reservat, så til Søvnik. Vi nattet. Vi ser forbud. Anda Kielsen der kan op bag, kan se ned i. Så det straffesparksfeltet kan i bok, og så Thomas Jansen i Sivmorflo. Så er så klares det på 24, han spiller Ludvigsen i Nortulare, men det kunne Per Rødgaard med, altså klares det. Den nye kalder op, jeg kan sige, så godt hun har med, altså en i år. Målspark. Arsenal tog til at med den op, med slung op til en af forhold, Arsenal nede på slå. Jeg var med ukugul til den nye kamp til binding i dag. Paul Erik Pedersen. Altså med Ken Kielsen i mig, den nye træer oppe. Det er så 60 laske sæt i oppe. Så med den regning af en 67 bliver 67. Jens Ode Geisler kan nå i år. Paul Erik Pedersen i slå. Det er 67. Man er ikke særlig sjov. Thomas Jansen. Thomas Jansen kan nå i år. Det siger jeg det. Er når der ser til nu er vi en Trolle. Altså 20. Så kunne give noget over med Thomas Jansen nip. Jens Trolle man er godt. Siger oppe. Han der kilden lidt. Ni har rummet slået det som man er godt. Indkast bliver 67 imod.
Paul Erik Petersen, Ante Knudsen imod. Ante Knudsen, Karl Rødgaard imod. Der var B67 og 10 år tilbage. Thomas Jensen, Samia Dungan, Jens Ole Geisler imod. Rejser over til Hans Peter Louisen i du. Tämä ei kyllä asiakkaasti työ luopaa sakisen asa. Tunnin nassa luopaa mä biisuutta sisästi oikein luomaan kun Thomas Jensen Hans Peter Louisen imod. Tässä mä siumopaa kisen Karl Rødgaard niin rumipaa. Sen biisuutta sisästi oikein luo Jens Ole Geisler Samia Dungan niin se safiu. Henrik Winum imod tässä mä kanopaa. Kisian i Sjøtliv Larsen. Godt 33 år. Men det kunne til mig alvor med Anders Mathisen i B67 som jo 20 år. Akaba vi også imod. Du nu så der er altså så man er godt. Akaba vi også der kan over Malik Petersen. Lavik, du har tænkt at løbe op på Hans Peter Louisen i B67 så der 20 år. Man Thomas Jensen og jeg så Akaba vi også du kan så over op på målmanden. Kisian i asa uniorlu tässä B67 isot tinga luinaqti saapok ism sakkortum isotteriarnermik isot tingin torpa minutsit aqanillit qaangiutillartullu B67 isot tinga luinarpok var ellers et flot angreb fra B67. Aqaba Rusing var helt alene med Jens Trolle, men han ramte bolden forkert. Men B67 i angreb igen. Der selv B67 sagde, så det går op, man er godt. Jan Nielsen, man er godt. Han er bare så mål spark. Jens Trolle. Paul Erik Petersen imod. Joel Stak imod. Joel Stak. Anders Mathisen imod. Ante Kelsen der godt til gennem Arsene imod. Indkast. B67 imod Malik Petersen. Jan Nielsen imod. Thomas Jensen. Der kan op bag. Karl Rødgaard. Simon op bag. Jeg har det sagt sådan lidt til Simon, man er godt. Jeg Rødgaard, men det går op bag. Jeg siger Anders Mathisen, Sjøtliv Larsen. På 33, der så til at blive der med i sådan. En nakkerbal, Erik Louisen i Aqaba vi Rusing i Rummislo, Simon bag. Jens Trolle lidt til Øjerslev, altså klasse imod. Der er simpelthen ingen slander. Niels Peter Andersen i. Ante Knudsen i du. Sætter ret der i Adolfsen i du er til ting i dag. Paul Erik Petersen i Simon bag. John Crossman i du. Paul Erik Petersen, Simon bag, 20 år. Erik Louisen nu ingen slander med Øjerslev. Erik Louisen i Malik Petersen imod den nye tøjer op bag igen i det. Karl Rødgaard Sjøtliv Larsen i. Joel Stak. Ante Kelsen imod den nye tøjer op bag Ante Kelsen. Siver ikke det dog. Og mobba. Indkast. B67 imod. B67 selvfølgelig også til med Jens Christian Eldevi. Samia Dungan, Jens Ole Geisler imod. B67 66 Samia Dungan ingen af de mand er godt. Jens Ole Geisler Simon bag. I siger Karl Rødgaard. Jeg Rummislo. Altså klar til slå. Ingen slapper man er godt. På 33 minutter. Simon lå bag. En nakker overslå. I siger til Åkriber man er godt på 33. Så Kent Kielsen. I siger altså dem hit op bag. Der var du slår med. Det er så tre mål manier. Det er min opførsel af Morslå indkast. Jeg har det sagt sin der kan op bag. Ante Kelsen til Øjerslev man er godt.
qeqqanut juuilstarkimut anta kilsinnim tunniuteqqippaa kisian sakkortunarlugaammalu arsaq aniuq målspark på 33 imod. Forrettet på 67 imod. John Kreuzmann. Anta kilsinnim. Sekisimi minuutsojarlu juuilstarkimut juuilstarkilu arsartippoq Thomas Janusin asullumik sukatarnianguatsiarpoq. Ippassana qornuteqalaarsumaгаluarluni iluarsismagunarpoq. Gerhard Isaksenni Simorpa. Per Røgaard anta kilsinimut. Anta kilsinilu aqapaviarussaming arsartilluni Thomas Janusinni Anders Mathiasinimut. Jens Christian Eldervi Simorpa manakut. Karl Røgaard. Jan Nielsen Thomas Janusinimut. Anta Knudsen Henrik Venum. Henrik Venum Hans Peter Ludvigsen imod. Der simpelthen Simorpa aqapaviarussinimut. Kennedy Karl Røgaard siusiulaarluni avammoormau Jana anisimmaulu arsarfiup saasussarfiup saamiatuganingaan P67 maanakkut Jornortussangerpoq Hans Peter Ludvigsen tassa piararsarluni isimmitis qeqqanuorissalluni Hans Peter Ludvigsen. Ken Kilsin niarummikkaluarpa Elisa talerpiatugan ingillat P67-sillarsartiorqippa taamailluni Anders Mathiasen. Tosi Anders Mathiasen tantangitsularorp landsholdini aamtaan kinguarsumasunut ilaa asaq P67-sumioq P67 arsartiummua maanakkut tassa Erik Ludvigsen saamianualuorpak saanni maanakkut K33 annaaqippa Thomas Janusin Simorpa anta kilsin K33 maanaksaasussuoq Marik Petersen madinnerarluni anta kilsin juuilstarkimut tavat Ingerland Per Røgaard imod Per Røgaard isartitsojarpoq kisiannili uniulaalalanguarluit alaavik isartitsigajalluinnarpu minutsit suttanissani maanakkut kisangoorkaluarpaa John Kreuzmann kisian sakkortunarnermik moorlertarfiup napasuutalerparleq saneqqutitsiarlugu det var en uheldig Per Røgaard, som var ved at score. Han skød så hårdt, at han var helt alene med John Kreuzmann fra B67. Han skød tæt forbi den højre stolpe. Der er gået 17 minutter af første halvleg i finalkampen. K33 og Sartiorqippa Gerhard Isaksen Per Røgaard imod. Per Røgaard, der bliver dungainut Niels Peter Andersen imod. Niels Peter Andersen nilskisiat avammoorpa. Målspark B67 imod. John Kreuzmann. Thomas Jensen niarummikkaloorpaak siat K33 arsartiorqillu maanakut anta Kilsen. Anta Kilsen aallersarpoq tunniulluut Per Røgaard imod. Kisian Per Røgaard Angeringitsorpa Jens Christian Eldervi maanakku Ingerlaan aqapaviarussing imod. Thomas Janusin illu niarummillu sakkortunarlugu aqapaviarussing tanerialuorpa. Arsartanimmat K33 imod indkast. Juuilstarkit sakkortunarlugaama isimmippa. Aniorlarsaq målspark B67 imod.
John Kreuzmann peaqarsarpoq maanakkut simmisallu siumorpaalu 33 arsartiuqqippaa Terapeutugaani Niels Peter Andersen 33 sisuoq Niels Peter Andersen taqanorialuorpaa kisiani Henrik Vinum eqqorlugu taamaiitsillu 33 saasussarfum terapeutugaanigaani maanak jornertussangerput Per Rødgaard isimmitillerpoq Ante Kielsen qeqqanorpaa alaavik sapasigaluarpaa John Kreuzmann kisian sakatsikkami Friisbak orortartut kisiganingaanit John Kreuzmann isimmitillerpoq siumorluut maanakkut Erik Petersen Jens Trolle isimminnerluusorpaa suli jornertillu jornertussangerpullu 57 terapeutugaanigaaniit tassa inatisitaamakkamik iligisaat kingumoruni isimmillugu tigoqqusaagiта mormanimik isimmittussaagaa tigualuarpu Friisbakkertussaasaltik akerai taavalu Jan Nielsen maanakkut periarfissaqalerp isartiterialuarpoq kisianili aama Jens Trolle tingivialu anisippaa jornerqittussangerput 57 maanakkut atat niaqummillu imalun qitipiqulaaningaani tunniukkaani mormanimut qeqqanoriqqippoq 57 alaavik iluatingagalluinnartissarpaa maanakkullu Friisbakkertussangerput Stannaamasilariarlugu niaqummikkani imalun qitimingaan qummutunniukkaan mormanit atorsinnaava sinneri tassarma Friisbakkingernikuput amatum Jens Trolle isinerialuarpaa uniorlu ataakanne Samiatugaanigaanit iluatinngitsorpaa inortorpaa aningila kisiaarsaq jornertarfik eqqoramiuk Tormasianusinnip qeqqanorpaa maanakkut Erik Petersenillu annaalluarsaq Joel Stakkis sekretarialuarpaa Anders Mathisen kisia iluatinnu maanakkullu Friisbakker 33 Friisbakkerpoq Erik Petersen Bak Niels Peter Andersen simorpaa maanakkut 33 sisuoq Ken Kielsen periarfissarsiorpoq isimmilluula moorialuarluni kisian sakkukinarlugu saamiminik arsaq anisippaa Målsbak 57 John Kreuzmann siumorpaa takkua qollitsumiharnaqarput sumisaasun pikkorisunik tassa 57 landsholdssumisaasua Isak Nielsen Klaas taavalu landsholden sumisaasuusimasoq 33 sumisaasu Lars Lundblad 57 maanak terapianingaani saasussaqqippor Jan Nielsen qeqqanorpaa Gerhard Isaksen jarmida 57 tigeqqippaa maanakkullu isartiterialuarpoq Henrik Vinum unasianingaaniit kisianni moolit uniungaatiarluit Målsbak 33 mut Per Rødgaard siumorpaa
Baba vi Rosing Manak Thomas Jensen Duniva Kisien Asek Klaas Siulafani Simik Thomas Jensen i Tjorkippa Thomas Jensen Asatipok Sepisho Tjorkippa Jens Ole Geisler Jens Ole Geisler Kanorialuorpa Kisien Joel Stakket Siulafani Manna mod Bisho til Sibasa 20 minutter ude med under på så synes ret der noget Erik Petersen Peter Andersen i altså at du bliver slet dommer Frisbakker du synger på straffesparksfelt til over ting ud til man 10 meter med Sani straffesparksfelt til minge i 10 meter med Sani ja Nielsen så til tøjer på hvis jeg endelig Morit kunne der tænke til at flytte Fordi bliver sådan noget, det er et tøjer løber igen i sin lip. Det er et ting i Torfjord målspark på 33. Målspark Jens 12 bliver også på. Det er så trist også. 20 minutter man er godt. Hans Peter Ludvigsen i den nye klubber K33 så så der man kan tage med drejninger Ante Kielsen. Så det tøjer du op og kan se ind i det. Så. En jok. Målspark du synger på klubben 67 som jo. Og spillet 26 minutter af første halvleg mellem K33 og B67 fra Nuuk. Finalekampen hos herreseniorerne i fodbold, som afsluttes med denne her kamp. Stillingen er stadigvæk 0-0. Joel Stak. Jan Nielsen er rødderfør af Mormo. Gommet. Animet. En kast. På 33 imod. Joel Stak. Niels Peter Andersen. Niels P. Jens Christian Elderve. Henrik Venum imod. Der er simpelthen siger Morge Sortberg. Vi ser en Thomas Jensen i Rakke du frisbakker til tilbud. John Crossman i Simorba. Karl Rødgaard, Ante Kielsen imod. Ante Kielsen i Joel Stak op, der Sibberg ser i Anders Mathisen Sivslivet op. Anders Mathisen i Jan Nielsen imod. Jan Nielsen i Hans Peter Ludvigsen. Den er jeg op, ser Karl Rødgaard Sivslivet op i. Ante Knudsen. Ante Knudsen i den nye Sivslivet op, der bliver du andet. Erik Ludvigsen i Slo. Hvis vi som jo 20 år Simorba. K33 altså til Okkeslå. Niels Peter Andersen i det også til bog. Henrik Venum med klaver Mormo også en kast. K33 imod. Her var det Simon Ralo Otto. Jens Trollip 27 Paul Erik Petersen i den nye slå. Der er simpelthen Simin og Slopper. Ante Kielsen du nåede alle slå. Og må slå også en kast B7 til Simon. Omkast. Jan Nielsen i Simorba. Karl Rødgaard i slår Inger Slander. Slår du mig ud. Ken Kielsen på 33, der bliver du regningen i Sassosjord. Ken Kielsen, du nødt til at løbe, Niels Peter Andersen i Bishan. Jeg kan ramme en du nødt til at løbe.
Hans Peter Ludvigsen illuatungaanut Jan Nielsen imut. Jan Nielsen aqapaviarussing imut. Aqapaviarussing nutsuppa antak Nianersoqusumil aqapaviarussing tuninarappoq antak Knudsen nutsumu. Frispark K33 imod. Der er tilfældt en advarsel til Aqapaviarussing fra B67, i det han holdt Ante Knudsen i armen. Så Anton Matheusen gav ham et advarselskort med det samme. Man er godt K33 til at ribbe så der bliver nu en gang i det var ting i topat. Der er meget lidt B67 som er også til at ribbe Aqapaviarussing ungesjeningen i Jartitsorialo Pokisjenidi. Det var ting i torlu. Jens Trollitlu man kunne se om oppe. Offside til Repub. Vi så til som jeg måtte Aqapaviarussing i det. Thomas Janussen i det. Jan Nielsen. Thomas Janussen i Bingersland Erik Petersen imod. Offside, Thomas Jensen offside til Grov. Offside, frispark K33 imod. Ole Erik Pedersen. Madik Pedersen. Madik Petersen jo der på. Der bliver så sjovt sammen med duaningen et mandekut. Jens Ode Geisler. Aqapaviarussing. Der kan over. Jo vil stakke Sivtil Larsen Simorba, Erik Ludvigsen der bliver duaningen. Madik Petersen imod. Madik Petersen i sin mindre slårba. K33 altså til at slå. Jeg vil stakke den nye slårba. De siger, at du bestemmer jo Jens Ode Geisler i en kast K33 imod. Thomas Jensen. Ante Kielsen. Jan Nielsen, der kunne træde der på. Jan Nielsen, der kunne sige mig op. Siger Karl Røgaard, siger lige sådan. Karl Røgaard, siger mig op. Per Røgaard, så nær rum i slå. Ante Kielsen. Siger Jan Nielsen, ikke. Det er en rastende. K33 mod indkast. Indkast K33 imod. Ante Knudsen. Inger Slander, jeg vil stakke imod. Og må bare slå indkast. K33 mod indkast. Ante Kielsen, Grenoble. Jens Christian Eldevig, Thomas Janussen imod. Kisian frispark til to Ante Knudsen. Nisuni isigen Rusland Jartoba indkast. Efter til frispark. Karl Røgaard, Kent Kielsen. Der var du også sagt på 33 med at dumme så jeg når du synger på B67 så jeg så sagt som sagde at du kan ikke i sin medarbejder Thomas Jensen. Jeg kan nok slå det. Ante Knudsen lidt mere på mig sin nok slå. Gerhard Isaksen imod. Gerhard Isaksen i og så bare. Erik Ludvigsen
Simon Lorberg, målmand i 20. Erik Petersen slår af Morba. Indkast kort 33 imod. Indkast. Det er 67 imod indkast. Og det er Erik Petersen. Nava. Anders Mathisen i Simoga, Karl Røgaard. Simit Bashi Morto. Gerhard Isaksen imod, Gerhard Isaksen imod. Ken Kielsen imod, Ken Kielsen. Doch har vi så så der men så det målmanden i bedre andre med den altså vi bare. Sådan korsmand i. Ligesom Sjærne sagde der med den altså. Og der er vi godt 33 så til næste nok vi så til sidst også til op bare. Thomas Jensen i. Så kan over op bare, og bare vi også imod. Der kunne det så. 이거 싹게 서울시 아스미 그동안 또 쇼부 제 악산나가 돈이가 지리 상황이 미숙해서 서 밑바지 어디 잡아게 가면니 미기엘로가 가지 서로 싹게 수비로 쇼부 요를 싹게 시험업바 제나 Jens Christian Eldervi Ken Kielsen i den ordningen til at rette op Jens Christian Eldervi. Til den ordningen i Frisbak. Hans Peter Ludvigsen besøger som jeg var en aktiv med som jeg den ordningen i der kan op Kjennedy. Så godt nok til målmanden i 20 man er godt. Jan Nielsen. Kjennedy, Paul Erik Pedersen i 20. Risbak. Besøger imod. Tässä. Teoria tapaa tässä besøger minut. Takia minuutik. Anton Crossman i som rapper med sin noget række. Og det der rundt Kier i sin missionær. Man er godt. Jeg har det sagt sådan, der kan nu der på Anton Crossman i skal se. Jeg går ind og slå. Og der er vi ikke, det var til at slå nok der sabot. Og misforståelse hos B67'erne, de diskuterer, hvem der skal sparke bolden, så Ander Kielsen udnyttede med det samme, da Thomas Jensen påførte til bolden, så troede dommeren selvfølgelig, at den var sat i gang. Og dermed startede de deres angreb og var lige ved at score her, hvor der går 38 minutter af første halvleg. Minut 38. Jeg slår på, men det går slå. Det er selvfølgelig så til det så ringe slet. Jens Christian Eldervi er bort til i dag. Når der var sådan nogle ting, at slappe af Anton Mathisen i. Siger han i Sumisasua der. Om Nipper i sig klassip. Det var så det bok, men det kunne også sådan ret så det bok. At artikel op på det som vi ser så en i top. Akabavi Rosing har sat til bok Niels Peter Andersen i mig. Der er simpelthen så godt du når du også er lige bare indkast. Erik Ludvigsen i målmand i minut. John Crossman imod.
John Crossman aber Moba indkast 33 imod, altså Kleist. Niels Peter Andersen арларсарпа катуганингани сиумарпа кен килсини сангоотингааллуиннаққиссаалуарпа кисиан офсайдеққавоқ аам тормой ингерлаанақ сианерпоқ сиггаарпору тоққатсерпуга Frisbak B67 imod. John Crossman bliver på Manlik Siumusallu. Altså Kleistip, der bliver dungainut Anta Kilsin imod. Anta Kilsin i Erik Løysen, det må jeg også løbe kort 33, så siger det så. Der ser du, så tager jeg lov op. Ymmara, du nødt jeg lov at slå. Så tager jeg nok op. Ken Kilsin, i slår dungain bliver som er lov med. Målsbak bliver 67 imod. John Crossman. Altså Kleist, Anta Knudsen, kort 33. Så jeg synes, at det var ting i top af. Så godt du nok dog slå målmanden, John Crossman, i 20 mål. John Crossman i 20 mål bør. Kort 33, Lars Theodor bør Anta Kilsin. Anta Kilsin i Ken Kilsin, du nåede jeg lov bør, kan sige han i. Det er så sildt og så. Tua man er godt. Jan Nielsen straffesparksfelt i løbet. Så ser du op i sin og så til fini. I løbet tænker jeg at nok så op at blive så til som ud. Joel Stok. Så godt den af så så Anta Kilsin unidad så. Du nødt jeg lov på og så animet man er godt. Målsparker du sænger på John Crossman. Minut til masluinen op det nikin nissan nyt så det så det så ringe til. Jeg rykker på nu når slukker du op bag igen. Niels Peter Andersen er en nava. Men jeg kunne starte på duelingen på så så på det så Thomas Jensen. Kan nå jo. Kisian det. Så det bliver 20 med var. Akaba vi Aarhusing, Hans Peter Louisen imod. Eller væk så det. Kæmpe kort 30 med at komme med en godt hjørne du sænger på B67. Det ser du. Jan Nielsen bliver også en mand godt. Der kan over på. Jan Nielsen der kan over på. Joel Stakkes Anna det er så shit. Så jeg ser op kort 30 med mand så shit på. Der bliver du en Joel Stak. Kort 30 med bigger Ken Kilsin der om med bakke hen i det samme og nu der er lang så eller ikke. Jeg tænker jeg slår op på kort 33 det så er en Kisian eller hvor. Hans Peter Louisen. Der kan I. Det er rundt så kan tinge til ham. Når det slap og sådan mit der slap på ham. Dommer Anton Mattheusen nip. Det så så skilt som I så Isak Nielsen Kleist. Og var der på slap på. Hans Peter Louisen ligger stadigvæk på banen efter sammenstød. Men
kampen er midlertidigt stoppet af dommeren, men han skulle være klar nu, at træneren er på vej ud i Nielsen Kleist. Desuden også at der ser målspark at du ser John Kreisman. Men det kunne se at der bare samlet John Kreisman i Siumorba. Anders Mathisen i Ante Kielsens. Jeg kunne ringe til at Siumor i Sorba målmand i Moslo. Godt så tre målmand i dag. Jens Trollip man er godt. Han med Siumorba. Jens Ole Geiser 10 år slog man er godt. Han spiller Louis imod. Der er simpelthen en stand Siumor Lorba. Jeg kan ikke nyt til at slå Ampere. Rygaard sammen imod Ante Kielsen imod. Ante Kielsen med Erik Petersen i det. Spiller op bad med Erik Petersen i det. Siver Larsson i. Ava Morris Sorba. Indkast kort 33 imod. Det er nærmere op med det slå. 46 minutter man er godt. Og så på de sente unitetslætterne går med og man er sikker på Anton Matheusen. Så det er til det så ringer der. Kort 33. Det er så 60 under minerne. Det er i mit godt ud af bag. Jeg tager så op at det er ikke knap på den efter så but vi kommer tilbage her til rapporten når anden halvleg starter og giver mikrofonen til TV og radio. Mikrofon og radio også mod TV Rafael Muslim kan slappe op.